Vi har åbnet en Airbnb-forretning, og i den her video vil jeg snakke om den første måned, ligesom i forhold til økonomi og i forhold til forståelse af sådan balanceark, resultatopgørelse, likviditetsopgørelse. Så vi skal snakke om, hvad der skete i den her forretning fra den 1. marts 2021 til den 30. marts 2021 i forhold til de her tal. Så det, der skete i 2020, det var, at vi havde jo en YouTube-video, der så sådan her ud, hvor vi har købt en bar. Så vi købte baren med 93% realkreditsbelåning til 402.410 kroner og 3 øre, og der fulgte jo også noget beboelse med. Så samtidig i november 2020, jamen det var så lidt før det her, jamen der arbejdede jeg i Nemlicom, og så tænkte jeg gider ikke at køre gaffeltruk i Nemlicom og høre lydbøger mere, så jeg siger op. Jeg er skrevet. Men det gør også, ligesom man kan sige, sådan rent økonomisk, så kommer man lidt ud og svømme, fordi at man ikke har sin faste indtægt mere. Men der var det jo faktisk dengang, at jeg ligesom kom på det her koncept, vi har, der hedder Airbnb. Så Airbnb, det betyder egentlig, at man tager en ejendom. Man har ikke rigtig lige pengene til at renovere den. Men så lejer man nogle dele ud på Airbnb Booking.com, så får man en hel masse penge, og så kan man bygge man bob for de her penge og ligesom sætte ejendommen i stand. Og det er jo ret smart, når man ikke har så mange andre indtægter ud over sine, ligesom de her udlejningsejendomme. Så når vi kigger på layoutet i den her bolig, ejendom, hvor den var faktisk ret stor, så det der var tanken, det var, at vi brugte de andre dele af ejendommen dengang, og så tænkte okay, jamen jeg har det her lille værelse herhenne ved døren, så vil jeg prøve at leje det ud på Airbnb Booking.com. Så det her det er den ene del af ejendommen, og det her det er så den anden del af ejendommen. Så når man kigger på det, så havde vi det her super lækre værelse. Det er meget populært, meget elsket blandt lejere og bruge gaffatape som gardiner. Her der havde man så ikke gået hele vejen, der var man sådan stoppet et stykke op med det her gaffatape med de tidligere lejere, der havde været der hos den tidligere ejer. Men tanken var jo, tage det her og så lave en hulens masse penge på Airbnb Booking.com househacking. Så når vi kigger på det her, så har vi jo så ligesom sådan et balanceark. Så det balanceark ser sådan her ud, hvor vi har aktiver på den ene side, passiver på den anden side. Så jeg tager det på engelsk her, så man kan sige, at vi har vores assets på den ene side. Det er de ting og sager, vi ligesom ejer i vores virksomhed. Men den her 1. marts, da jeg starter det her, jamen der er jo ikke noget i den her virksomhed, fordi jeg har ikke puttet noget i, jeg har ikke gjort noget, man er lige ved at starte. Og det vil sige, at der er ikke nogen aktiver. Så den er 0. Så har vi liabilities, det er de penge, vi skylder væk. Jeg har ikke lånt nogen penge, jeg mangler ikke at betale nogen penge for det her, så der er heller ikke nogen skyld, så den er også 0. Så er der det, jeg ejer i den her virksomhed. Jamen 1. marts, der er der ikke noget, så der er også 0. Så der er balance i min balance her, fordi der er ikke noget i den. Så det første, der ligesom sker her, som jeg er nødt til at gøre, for ligesom at kunne starte den her virksomhed op, jamen det er jo, at jeg er nødt til at sige, okay, jeg laver en investering. Så jeg går ind, og så tager jeg 2.000 kroner kontant, og så siger, hold da kæft mand, nu skal Palle være millionær, og smider 2.000 kroner i den her Airbnb-forretning. Så når vi kigger på vores balanceark, så er der jo nu sket den her transaktion. Vi investerer 2.000 kroner kontant i virksomheden. Og det der så sker, det er, altså de her kontanter, de kommer lige pludselig ind på vores den her aktive side med assets. Så lige pludselig er der 2.000 kroner der, men der er ikke andet. Der er kun 2.000 kroner. Så vores total assets er jo stadigvæk er jo så 2.000 kroner. Har vi lånt nogle penge? Vi har ikke lånt nogle penge. Så liabilities er derfor 0. Har vi så investeret nogle penge? Har vi puttet noget ind i den her? Det har vi, ja. Vi har puttet 2.000 kroner ind i den. Så owners equity, vores egenkapital i den her virksomhed, jamen den er faktisk 2.000 kroner. Og det gør jo så, at vores totale passiv side er 2.000 kroner. Så nu er vores aktiver 2.000, vores passiver 2.000, og der er balance i vores den her balance. Det er vi jo rigtig glade for. Det der så sker, det er jo, at nu går Palle i gang med at være byggemand Bob, og skal renovere det her projekt, og få det til at give et hulens kæmpe stort afkast.
Så vi har ligesom, hvordan det ser ud til venstre, og nu bliver det bare super lækkert til højre. Men det kan man desværre ikke gøre, uden at smide nogle penge i det. Så jeg går ud, og så køber jeg nogle ting. Så på engelsk hedder det property plant. Køb med PPE. Du kan kalde det, hvad du har lyst til. Men på det første værelse her, jamen så det jeg gør, det er, jeg tænker, det der med tape på vinduerne, det dur ikke rigtigt. Så vi skal have nogle rullegardiner, dem købte jeg just dengang til 100 kroner. Så havde jeg et maleri, jeg havde fået af min far, så det kostede ikke noget. Så havde jeg en, der lejede et værelse af mig et andet sted, som var kommet rendende med 3 senge, og der måtte jeg gerne få den ene, så sengen kostede ikke noget. Så skulle jeg have noget dyner og noget pude og noget sengetøj, det fandt jeg så til omkring 550 kroner. Så købte jeg en lækker lampe til 100 kroner. Jeg fandt nogle plastikblomster til 100 kroner, og så havde vi fra et andet sted, hvor vi har fået sådan en gratis money catching cat. Og det er jo rigtig godt med sådan en at have den ind til lige at gribe alle de her penge, som vi bare kommer til at vælte ind for det her Airbnb-eventyr. Så havde vi fra vores tredje udlejningsbolig, hvor havde vi fået sådan en kinesisk kommode, som jeg også stillede ind her, så den kostede ikke noget. Så skulle jeg lægge noget laminatgulv, og det købte jeg for cirka 600 kroner dengang. Så det vil sige, alt så kostede det 1450 kroner at lave den her kæmpe store forvaltning af det her værelse. Så hvis vi nu putter det ind i vores balance, så vil vi sige, okay, jamen vi har brugt 1450 kroner kontant på varer til værelse nummer 1. Så det der sker, det er jo så, at vi har de 2.000 kroner, når vi har brugt 1.450, kan man se over på højre side, og det vil sige, at vi har 550 kroner tilbage i kontanter. Så under vores aktiver, under vores assets på venstre side, er der nu kontanter 550, PPE 1.450 kroner. Og så siger du, Palle, vi skal bare afskrive alting til 0 kroner. Hvorfor putter du det ind, som om du har investeret et eller andet? Det er dumt. Der får det ulemper alt efter, når man gerne vil trække fra i skat. Men du kan ikke trække noget fra i skat, før du har tjent nogle penge. Så vi har ikke tjent nogle penge, så der er ikke nogen grund til bare at afskrive det, fordi vi kan ikke trække det fra i skat, før vi har tjent nogle penge. Så nogle gange skal man lige vente, til man har tjent nogle penge, før man begynder at afskrive ting til 0 kroner. Især ligesom kan man sige, det går ikke så godt for vores virksomhed, hvor vi har lige investeret 2.000 kroner, og nu er vores egenkapital så faldet til 550 kroner. Så vi har næsten tabt 75% af vores egenkapital, fordi vi skulle afskrive det, før virksomheden egentlig er startet, så har man lidt en dårlig start, kan man sige. Det er derfor afskriver vi ikke det her i det her eksempel. Men vores totale aktiver er jo stadigvæk 2.000 kroner, så det der er sket lige nu, det er, at vi har bare haft en transaktion, som er foregået på vores aktivside. Så det vil sige, at vi har byttet et aktiv for et andet aktiv, så vi har byttet kontanter for det her PPE, for de her ting, vi har købt til det her værelse nummer 1. Det heldige her er jo så, at vores totale aktiver og totale passiver er stadigvæk det samme. Og så sker det vilde. Den her Airbnb-forretning, den var lukket, og nu er vi bare åben. Så nu vælter pengene bare ind på kontoen. Ikke? Så er det bare går fuldstændig amok. Så vi havde den første booking den 17. marts 2021 i 3 overnatninger, hvor han så betalte 279 kroner. Så lige omkring de der 90 kroner per overnatning. Og det er jo der, hvor man tænker, Palle, det er godt nok billigt. Ja, men Palle vidste ikke rigtig bedre dengang og tænkte, det var nok måske det, der var prisen, fordi det var der nogle af de andre, der tog. Men det var dumt. Prisen skulle være meget, meget højere. Men det var det, vi tog dengang. Der kan bare se den 25. marts, der havde vi en overnatning, 93 kroner og 17 øre betalte han for det. Og så havde vi et par, der var der i 2 dage, fra den 26. marts til den 28. marts, så betalte 232 kroner og 92 øre for 2 personer for 2 overnatninger. Men så havde vi jo tjent 605 kroner og 60 øre. Jeg ved godt, hvad vi ikke havde tjent det, men vi havde i hvert fald en omsætning på 605 kroner og 60 øre. Det der så er, det er, at man får sådan en opgørelse fra Airbnb, og der kan man så se helt ude til højre, der har vi de 605 kroner og 60 øre. Men det er jo så bare de penge, vi har fået af Airbnb. Vores reelle omsætning eller bruttoindtjening har været 629 kroner og 20 øre. Og så har Airbnb taget et servicegebyr på 23 kroner og 60. Så det vi kan nu, når vi har det her, det er, at vi kan begynde at lave vores resultatopgørelse. Så resultatopgørelse på engelsk hedder en income statement. Den består af 3 dele.
Den første del, det er jo ligesom vores salg, eller vores omsætning, eller på engelsk revenue. Så nu har vi haft en omsætning på 629 kroner og 20 øre, som vi kan se nede for det her Airbnb under vores bruttoindtjening. Så har der været nogle udgifter i forbindelse med det, og udgifterne har været 23 kroner og 60 øre. Og det vil sige, at vores profit, den har så været 605 kroner og 60 øre. Yes! For det her Airbnb nu. Så arbejdede jeg som brandmand på daværende tidspunkt, og var på øvelse en dag. Og så pludselig så skriver Sharon til mig, jamen hun har lukket, der var en hjemløs mand udenfor, som havde fundet os på Booking.com, og nu har hun lukket ham ind. Jeg tænkte, hvad fanden foregår der, ikke? Så jeg skyndte mig så hurtigt som overhovedet muligt at komme hjem. Vi boede også i ejendommen. Og han var så fin nok, bortset fra, at han brugte rigtig, rigtig meget toiletpapir. Så han brugte 6 ruller toiletpapir i løbet af den der nat. Men han havde fundet os på Booking.com, havde ikke booket på Booking.com, så han kom egentlig med 200 kroner i kontanter. Så det var vores første ligesom, udlejning via Booking.com. Men der kan man sige, at allerede der var det, der tjente vi jo næsten det dobbelte af, hvad vi havde gjort på Airbnb. Så det kan godt være ligesom der, hvor jeg tænkte, det kan godt være, at vi skal til at sætte de her priser lidt op. Det nok havde været lidt for billigt med de her 93 kroner for en overnatning. Men nu kigger på vores resultatopgørelse, så det der er sket nu, det er, at vi har haft en ny transaktion. Så vi har fået 200 kroner kontant fra Booking.com. Så før havde vi en omsætning på de 229 kroner 20. Så kan vi se herude til højre, nu har vi fået 200 kroner mere, så det vil sige, at vores totale omsætning er nu 829 kroner 20 øre. Så har vi haft nogle udgifter, den her transaction fee, som var på 23 kroner 60. COGS, det engelske, står for Cost of Goods Sold. Og det giver os jo så en profit på 805 kroner og 60 øre. Så det vil sige, at vi tager vores salg, 829 kroner 20, og trækker de 23 kroner 60 fra, eller vi tager de 605,60 plus 200, og så får vi de her 805 kroner 60 øre i profit. Og så var det jo så kedeligt, at den her måned, den er desværre sluttet. Så nu kan vi lave en slutbalance for den her måned. Så vi har en slutbalance her den 31. marts. Så det, der er sket jo nu, det er jo, at her siden vi sidste gang lavede en balance, det er, at vi har haft en transaktion. Så vi har tjent 805 kroner og 60 øre, og dem har vi fået ind på vores bankkonto. Så det kan vi se her. Så nu har vi haft de 805 kroner og 60 øre, som er vores indtjening, ikke? Earnings month to date. Så vi havde de 550 kroner kontant før, nu har vi fået 805 kroner og 60 øre i kontanter. Så det vil sige, at nu har vi 1355 kroner og 60 øre i kontanter. Så denne her earnings month to date kommer over under vores equity, og så bliver den så lagt til, fordi den er kommet i den form, der hedder kontanter, så derfor bliver den lagt ind i vores kontantbeholdning under vores aktiver. Når vi så tager vores kontanter, 1355 kroner og 60, lægger den med vores PPE på 1460, jamen så har vi vores totale aktiver 2805 kroner og 60, og så er det jo heldigt, at vores passiver også er det samme, 2805 kroner og 60, og det vil sige, der er balance i vores balance. Så hvis vi kigger på det ligesom opsummeret, ligesom kigger på alle de her transaktioner, der har været i løbet af den her måned, for ligesom at pensle lidt mere ud. Jamen, så den første transaktion, det kan man gøre, man kan skrive alle transaktioner, der er sket inden for en måned ned, og det har jeg så gjort her. Så man siger, den første transaktion, der er, at vi investerer 2.000 kroner kontant i virksomheden. Det gør så, at vores kontanter går op med 2.000 kroner. Har der været noget salg? Nej. Har vi haft nogle udgifter? Nej. Så bagefter har vi brugt 1.450 kroner kontant i varer på værelse 1. Hvad er der sket noget med vores kontanter? Ja, vi har brugt 1.450 kroner. Har der været noget salg? Nej. Har vi afskrevet det hele til 0? Nej, så det har heller ikke været en udgift. Det har været en investering. Så har vi haft forskellige reservationer for Airbnb. Der var en gæst, der betalte 629 kroner, men der har så været en transaktionsomkostning på 2360. Airbnb har udbetalt 605 kroner og 60 til vores bankkonto. Så når vi kigger på det, jamen så har vores kontantbeholdning fra den transaktion gået op med 605 kroner og 60.
Men vi har haft et salg på 629 kroner og 20. Og så har vi haft udgifter på 23 kroner og 60. Så har vi haft et lead fra Booking.com. Gæsten har betalt 200 kroner. Der har været 200 kroner i salg. Der har ikke været nogen udgifter i forbindelse med det. Så hvis vi lægger alle vores kontanter sammen under kontanter, så er det 1.355 kroner og 60. Lægger alle vores salg sammen, så er det 829 kroner og 20. Lægger alle vores udgifter sammen, så har det været 23 kroner og 60. Så det vi kan se her, når vi laver det her, det kan man gøre, når man sidder, hvis man sidder og keder sig derhjemme, så kan man sidde og skrive tingene ned. Sådan her, så får man faktisk lavet sin helt egen cashflow statement eller likviditetsopgørelse. Så det er vores likviditetsopgørelse, vi rent faktisk har lavet her på den her måde herover til venstre. Så har vi vores resultatopgørelse, som vi har lavet her til højre. Der har vi alle vores salg, og vi har alle vores udgifter. Så det er faktisk ret smart. Så det er egentlig sådan ligesom måden, man kan gøre tingene på. Så hvis vi nu kigger på vores resultatopgørelse for marts måned, så er den jo startet den 1. marts, nu er det den 31. marts, nu er det slut. Så nu kan vi lave sådan en opgørelse, ligesom en film over, hvad der er sket i forhold til vores den her omsætning og indtjening i marts måned. Og der kan vi se her, okay, jamen vi har haft et salg med gross profit på 865, så har vi ikke haft nogen udgifter derimellem, så har vi tjent 805 kroner og 60 øre. Så det er vores den her resultatopgørelse. I forhold til vores likviditetsopgørelse, så kan man sige, okay, jamen det der er sket i marts måned, det er, at vi har samlet penge sammen fra Airbnb Booking.com, så der er kommet 805 kroner og 60 øre i kontanter. Det er så det, der hedder O-cash, på engelsk O-cash, fordi det er penge, der er kommet fra vores drift. Så har vi jo investeret en del af de her penge i inventar. Og det er jo så det, der hedder iCash. Så det er en investering. Så det er 1.450. Så det er ikke så godt for vores kontantbeholdning. Så har vi haft en investering, vores oprindelige investering i den her virksomhed, som har været 2.000 kroner. Så det er jo en investering, så derfor så er det også i iCash, fordi det er ikke kommet fra vores drift. Når vi så kigger på det, jamen hvad startede vi egentlig med at have? Jamen, vi startede med den 1. marts, da vi begyndte på det her, der havde vi ingen penge på kontoen, så der var 0 kroner. Det vi kan se her, det er, når vi slutter den 31. marts, jamen, så har vi 1.355 kroner og 60 øre på vores konto. Så hvad er der sket med vores kontantbeholdning? Jamen, vi har haft det her plus på 865, vi har haft minus på 1.460, vi har haft et plus på 2.000, så det vil sige, at vores ændring i kontantbeholdning, vores cash flow i marts måned, har været 1.355 kroner og 60 øre. Så det var første del af den her Airbnb-rejse mod at blive sindssygt rige med Airbnb. Og i næste video, jamen der har vi jo så den næste del af rejsen. Hvis du er ny, så subscribe til kanalen. Der er et link til den her playliste, hvor jeg ligesom går igennem de her forskellige finansielle ting og sager heroppe. Der kommer også et link til den næste video her. Hvis du ikke er medlem, så kan du blive medlem af vores skattejagt-iværksætteri medlemskab inde på sigi.dk. Hvis du kan lide videoen, giv den en like. Hvis du ikke kan lide den, så giv dislike. Hvis du har nogle spørgsmål, skriv det i kommentarerne nedenunder. Ellers var det alt for mig. Tak fordi du så meget, og så må du bare have en rigtig